med. Himlen er her. Hvad mere skulle der være? Himlen er her. Ja, det er den er. Fra palmetræ til tordenvejr. Ja, næse, horn og kirsebær. Himlen er her. Ja, den er. Himlen den er. Himlen den er her lige nu. Ja, himlen den er her. Himlen den er her lige nu. Himlen er her. Hvad mere skulle der være? Himlen er her. Ja, det er den er. Fra palmetræ til tordenvejr. Ja, næse, horn og kirsebær.